være en dansk melodi. Og det mangler jeg hos nogen af jer. Og det handler ikke om, man er meget muslim, eller lidt muslim, eller lidt troende, eller om man er indre missions, eller lignende. I vores danskhed har vi en forestilling om, at alle andre, der kommer til Danmark, skal blive ligesom os. Og det er forkert. Det kan det jo ikke. Altså, men man tager noget af det ene, og tager noget af det andet. Hvis vi to hele tiden skal mødes på en måde, hvor jeg skal tage hensyn til din religion og dine religiøse følelser, så bliver det meget asymmetrisk. Der er jo rigtig mange muslimer, som er bare muslimer, men nok, det er intet om islam. Ja, så præcis som jeg er kristen. Ja, nogle ting, men hvis ikke vi gør noget ved det aktivt, så sker der ingenting. Og i sidste ende, så er det jo også, der skal noget i vores liv. så hvordan